og det er Mjøl Kløsfiskeri, søg 1. Og det tog lidt længere tid den her gang. Det tog faktisk en 10 kast. 10 kast før den var der. Og igen på en truta, den gul og sorte. En flot fisk. En rigtig flot fisk, lige til rygeovnen. Og du kan se, der er ingen tvivl om, at den her, det er en regnbue. Prøv lige at se de farver her igen. Det er jo fantastisk flot fisk. Og det er Mjøl Kløsfiskeri, og det er søg 1, og det er søndag, lige over middag. Knæk om rigtig til alle, ikke Ekvart Petersen. Jeg er derude.